Julefreden ser så småt ud til at sænke sig her på gangene på CBH Vest, men der har været masser af aktivitet i de seneste par måneder. For den 15. december kom det nemlig frem, at CBH Vest fusionerer med KTS, og fra 1. januar ja, så bliver de altså landets største uddannelsesinstitution med ca. 8.000 elever og ca. 1.100 ansatte. Og Ole Heiner, du er jo den nuværende direktør for KTS, og du bliver så også den fortsættende direktør for den nye store skole, så jeg kan jo passende spørge dig, hvorfor er den her fusion overhovedet blevet sådan noget? Jamen det er fordi, vi har en fantastisk uddannelsespolitisk vision ved at slå de to skoler sammen. Det er jo sådan, at KTS de har haft rigtig mange drengeuddannelser centreret i Københavnsområdet, og HTX-gymnasier, CBH Vest har haft mange pigeuddannelser, og alle gymnasieretningerne. Og ved at stå sammen har vi mulighed for i langt højere grad at udbyde de uddannelser, den enkelte unge gerne vil have, i nærområdet, men med meget større bredde. Det vil sige, at vi kan afklare den enkelte unge menneske til at finde lige deres hylde og deres drømmeuddannelse. Så det er simpelthen den vision, der har båret drengeskolen, der har været nødlignende. Så på den måde så er det rent af hensyn til elevernes mulighed for at få en god uddannelse. Men vi har at gøre med to i forvejen kæmpe store spillere på det danske uddannelsesmarked. Er I ikke bange for, at I måske bliver for store? Nej, jeg har det sådan, netop fordi vi er store i forvejen, så vil det bare være det, at vi bliver en smule større. Jeg er vant til at håndtere 9 adresser i dag, om det er 14 adresser og antallet af medarbejdere. Der synes jeg, det er meget vigtigt, det der med, at vi kan bedrive en god uddannelse, og det kan vi ved at have størrelsen. Samtidig er vi jo også under nogle kraftige besparelser og effektiviseringskrav i dag, som betyder, at det vi har en større størrelse, det betyder, at vi har flere muskler til at fortsætte udvikle os, samtidig med, at vi skal spare en hel masse, som vi er begge skoler skulle gøre. Og hvad kommer det mere generelt til at betyde for Ishøj, at CBH Vest nu fusionerer med KTS? Jamen, det betyder jo helt konkret, at blandt andet på erhvervsskoleområdet, der får vi de drengeuddannelser, som vi har drømt om i mange år i Ishøj. Det betyder, at vi allerede fra august af kunne tilbyde tømmer og grundforløb 1 i forhold til industriuddannelser osv. Og det synes jeg faktisk er det allervigtigste, der sker for Ishøj lige nu, det er på den korte bane, efter skolestart til august, så vil vi have nogle flere drengeuddannelser hernede. Og hvad med hele administrationen? Kommer der stadig til at være liv herude i de gange, som vi står i nu? Ja, jeg har jo den filosofi, at der skal være liv på alle de ejendomme, vi har. Og 14 adresser er mange, men det er ikke Ishøj, der er i spil til ikke at være en af dem, der er rigtig meget liv på. Hvordan det lige bliver fordelt osv., det er noget af det, vi ser på de første 3 måneder, for at finde ud af, hvordan placerer vi administration og direktion og øvrige ledelse og så videre, men det er vi i proces med lige nu. Ja, lige nu det, fordi hvad er næste skridt i den her kæmpe store proces? Ja, det allervigtigste skridt, det er jo, at vi har en ny bestyrelse. Den træder sammen 11. januar, og de skal ligesom lægge til de planer. Vi har selvfølgelig lavet en masse planer, de er klar, men de skal ligesom sige, at det er den her vej, vi går. Så først efter den 11. kan vi melde ud både, hvad vi hedder, men også, hvad planerne er for de næste 3 måneder. Så det venter jeg på med spænding, at vi får det bestyrelsesmøde. Okay, tak for det, Ole Heiner, og vi har også fået en kommentar fra den snart forhenværende direktør fra CBH Vest, Eva Hoffmann Bang, og hørt om hendes tanker omkring den her kæmpe store fusion. Og jeg er meget glad for at kunne aflevere vores skole ind i et fællesskab. I oplever jeg meget gensidig respekt for vores forskellighed. Københavns Tekniske Skole er en smal skole, det er en ren teknisk skole. På gymnasiet har de kun, eller rettere, alene HTX. Og på erhvervsuddannelserne har de mange, men alene tekniske uddannelser på et hovedområde. Vi kommer med bredden, og det er KTS voldsomt interesseret i, for de føler faktisk med det arbejdsmarked, der kommer, at de får smalle. Vi har bredden, men vi mangler drengeuddannelsen. Derfor passer vi fantastisk godt sammen. Så som jeg siger til min kollega, det her, det skal blive en succes, fordi det vil være for surt, hvis det ikke går. Så er der forfærdeligt mange spildte kræfter i det her, men jeg behøver slet ikke at have bekymring, for det bliver det, det er jeg sikker på.